Yes, folkens. Så prøver vi det her nye hjemmeside her. Og vi har jo heroppe i toppen, jyskbasar.dk, det skriver du. Og så kommer du simpelthen ind på den her fine nye side. Og der er jo en masse ting, man kan se inden fra starten af herinde. Book en stand på en af loppemarkederne, nemt og hurtigt. Og hvis man scroller lidt ned, så kan man se næste marked. Den første, vi har, det er jo sommerhygge ude i Vamdrup derude med marked. Man kan se dem, de kommer efter i datoorden, så det er kørt lidt henad. Så kan man se nye webshop, diverse ting og sager, hvad vores kunder siger osv. Men jeg vil lige vise jer, hvordan man booker en stand. Inde på siden herinde, der kan I se den her, jeg står på her, book markeder. Hvis man trykker på den, så kommer man simpelthen ind til vores markeder, hvad der er. Og det er, der scroller du ned igen, alt efter, jamen, hvor kunne jeg egentlig tænke mig at komme hen, og man kan se, og Røddingcenter 22. november, det er der, det sker 10-14, man kan se adressen, og man kan se, der er lidt forskellige priser her, 200-250, det er fordi, at den ene halv, den er med bord, og den anden halv er uden bord, for eksempel. Så der kan man simpelthen gå ind og trykke på, hvad man godt kunne tænke sig at komme med til. Hvis vi tager en tilfælde, vi tager en idrætscenter her, jeg er oktober, kan jeg se. Vi prøver at booke ind, ligesom om vi vil gerne være med her. Øverst deroppe, der kan vi se, at hvornår det foregår. Og hvis man lige vil læse det hele, så trykker man op på den her, læs mere. Så kommer simpelthen hele teksten ned, hvad det er, der er godt at vide, og både for publikum, hvornår de kommer ind, og hvornår I kan komme ind, og ja, hvordan det hele det er markeret op. Hvis man scroller lidt ned, så kan man se, der står marked, og så kan man se, der står halv 1 og halv 2. Og den første, den er på her, det er simpelthen halv 1. Så kan man trykke over på pilen her, så går man over i halv 2. Og hvis man så tænker, jeg kunne godt tænke mig at se, hvad er ledig i halv 2? Så trykker man simpelthen hernede på tegningen, og kan se, alle dem, der er grønne, det er dem, der er ledige. Alle dem, der er røde, de er simpelthen udsolgt allerede. Så det er med at være hurtig. Hvis du så tænker, jeg vil faktisk hellere stå i halv 1 igen, så trykker du simpelthen bare på tilbage heroppe igen på pilen deroppe. Ja, så prøver vi at booke et eller andet. Hvor kunne vi tænke os at stå? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at stå her ved en stor midtergang, for eksempel. Der vil jeg gerne stå på 58. Så hopper den lige over i kurven herovre, kan man se, til 200 kroner, men jeg vil egentlig gerne have en stand mere. Hvad søren, den regner selv prisen ud, kan jeg se. Så kan man se herovre, det bliver lige en samlet pris på 350 kroner. Hvis man så gerne tænker, den tager jeg, så trykker man bare på book valg det. Men ellers, så kan man faktisk også lige se hernede, hvad er nu det for noget? Jeg kunne faktisk få et bord, hvis jeg ville det. Så kunne jeg leje et bord til 50 kroner. Jamen, det kunne jeg da godt tænke mig sådan en. Så sådan en ligger jeg også lige i kurv. Så den er kommet med herovre i kurven, også til 50 kroner, og den regner simpelthen selv ud, hvor meget af beløbet er det. Hvis jeg vil have en stol, den kan jeg da også lige smide i kurv. Sådan der, så står det hele simpelthen på din kvittering herovre, som den bliver tilsendt på en mail nu. Så vi prøver da bare lige at se. Book valgte. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Og så er der muligheden enten at logge ind. Hvis du før har været med, så er du faktisk stadig i vores system. Så kan du logge ind på din konto ved at bruge de her, eller ved at indtaste din oplysning herovre, undskyld. Og ellers så kan du sige, jamen jeg er faktisk ny, eller jeg gider ikke lige at være logget ind. Så jeg indtaster det bare lige her. Jeg hedder Simon. Og min mail, jamen det er bare lige inden for Jysk Basar i dag. Og mit telefonnummer, den kan jeg da godt lide. Den hedder 28 Sådan der. Så er alle mine oplysninger indtastet. Jeg tjekker selvfølgelig lige igen. Det er det rigtige, der står. Det er det. Så trykker jeg bare, at jeg accepterer handelsbetingelser. Og jeg bekræfter, at Jysk Basar må kontakte mig vedrørende min booking. Og det er, hvis der er et eller andet, eller i tilfælde af, skulle den blive aflyst, skulle der være sket et eller andet, eller der kan være så mange ting. Men vi vil blive rigtig glade, hvis du lige sætter et lille kryds der i os. Og så er der egentlig styr på tingene. Så trykker man på bekræft booking. Og så ryger du over til betaling herover. Der indtaster du dit kontonummer, dit kortnummer. Undskyld, det er lige mig, der sidder og fjoller. Men dit kortnummer og
de normale oplysninger, man betaler, når man køber på nettet. Vores MobilePay, den er ikke helt kommet op at køre nu. Vi går stadig lige og venter på noget. Der er et eller andet, der lige driller. Men jeg skulle gerne snakke om styr på det. Det håber jeg i hvert fald meget. Så, men lige nu, så kan du bestille med kortbetaling herinde på. Og det er simpelthen bare at gå ind, så indtaster man oplysningerne, og så trykker på betal. Nu går jeg ikke lige ind og booker, fordi jeg skal jo ikke lige have de her borde her. Det er jo en af jer, der skal have det. Så jeg trykker lige på annullere i stedet for. Og ja, jeg er sikker på at annullere, så går jeg lige ud igen. Og det kan man jo også altid gøre, hvis I kommer i tvivl om et eller andet. Så lad være at gennemføre den og ringe til mig, så er det bedre bare lige gå ind og annullere den, og så gå ind. Men det er simpelthen den måde, den virker på. Og prøv at kaste jer ud i det. Det er simpelthen, vi har virkelig hørt efter jer. I vil gerne have det her. Jeg vil se, hvad der er ledigt, og hvad der ikke er ledigt. Og det er fået. Så alt, der er grønt, det er ledigt. Alt, der er rød, det er ikke ledigt. Men I skal huske en vigtig ting. Det er, hvis I vil med på flere af vores markeder, så kan man kun booke et marked ad gangen. Og det er fordi, den er kommet på den her smarte måde, man ikke behøver at være logget ind af det. Så derfor så kan man kun gå ind og booke og betale et marked ad gangen. Så det er lige vigtigt, at I lige tænker over det, når I lige går i gang med at sidde og hygge med at booke herinde. Men ellers så er det simpelthen bare at gå ind og prøve at kigge på lidt af hvert. Der kommer også noget under noget lagersalg på et tidspunkt. Der står en masse under betingelser. Gå ind og slå jer løs, kig lidt rundt, og er der et eller andet, så ring til mig, er der noget, jeg har lavet en fejl med. Ring til mig endelig hurtigst muligt. Og ellers så glæder jeg mig bare til at se alle de der bookinger, I sender igennem til os, og at vi ses ude på en af markederne. Så ha' en god weekend. Hej.